Det er da vildt spændende, at jeg nu skal i gang med at date de her 12. Og det kribler jo helt vildt i maven. Jeg har datet lidt forskellige typer. Blonde og mørke og behåret og ikke behåret. Så jeg var igennem hele paletten. Nej, kan man sige det? Jeg hedder Jonas. Jeg er 33 år. Jeg er Prince Charming, fordi jeg er positiv og er klar på en udfordring. Og selvfølgelig klar til at finde kærligheden. May the best man win. At være i en situation, hvor vi alle sammen skal kæmpe med den samme fyr, det er jo for det første uvant for mig. For det første, jeg behøver ikke kæmpe med nogen fyr. Han er min, hvis jeg vil have det. Hej alle sammen. Han er nordmand. Det er lidt frækt. Han ser sygt forførende ud. Det er noget lort. Altså, jeg er inde for at have det sjovt. Men nu er sådan, nu skal de andre se bare ud. Jeg er en bøsse. Vi er et hus fyldt med bøsser. Jeg ved ikke rigtig, hvad der kommer til at ske nu. Nej, det er for meget. Altså, det er ikke fordi, jeg tror, at den er død. Jeg har bare ikke behov for, at mit navn bliver nævnt ud af din mund. Hold nu kæft, den hans klub. Af en eller anden grund, så føler jeg også, at jeg er træt af bøsser, jeg er træt af drama, og jeg er træt. Jeg bliver en meget bitter bøsse lige om lidt, hvis det snart ikke stopper. Jeg føler mig dum. Jeg synes, du skal pakke dine ting og rejse herfra. Ja, jeg er sgu nok blevet forelsket i Jonas. Hej! Det her har været et eventyr. Jens, vi griner med dig. Et meget romantisk eventyr, som desværre ikke har en lykkelig slutning for alle. Ud af de 12, der starter, så skal jeg vælge nogen fra gang til gang. Hvorfor skulle han vælge mig? Jeg skal desværre bede om at få mit slips tilbage. Det er jo effektiv dating, men det er jo en del af gamet. Så står jeg forhåbentlig tilbage med den eneste ene til sidst. Min beslutning, den er... Du selvfølgelig skal beholde lidt slips.